skal vi se på reaktionen mellem kobber og diprom, og jeg har skrevet reaktionsskemaet bare lige sådan her. Og det er kobber i fast form plus brom i vanding, og det er opløsningen, der giver kobber anden bromid i en vandig opløsning også. Ja, det håber jeg giver mening. Og så går vi videre til atomers opbygning, hvor jeg har taget et eksempel med, og det her det er et eksempel på et kobberatom. Ja, og det er vigtigt for at forstå, hvorfor reaktionen ligesom sker, så hvordan atomet det er bygget op. Et atom det består af en kerne, som i midten, og i kernen der er der protoner, som er positive, og neutroner, som er neutrale. Og rundt om kernen, så ligger der elektroner, som er negative, og ja, de her elektroner, de sidder i sådan nogle forskellige skaller, som er sådan elektronskaller. Og det er dem i den yderste skal, elektronerne i den yderste skal, som vi kalder for valenselektroner, som ligesom bestemmer, hvordan et atom det reagerer, eller kan reagere. Og hvis et atom det har få elektroner i den yderste skal, så vil det gerne afgive dem. Og hvis det mangler få elektroner for at få skallen fyldt, så vil det hellere optage dem. Så det giver jo lidt mening. Og det er hele faktisk grundlaget for, hvordan og hvorfor der er kemiske reaktioner. Ja, jeg håber det giver mening. Og så hovedgrupper og perioder, eller sådan, ja, der har jeg taget det periodiske system med, hvor alle grundstoffer ligesom er med. Og her ligger både kobber og brom. Og kobber det står blandt overgangsmetallerne, og det betyder, at kobber kan have forskellige ladninger, men i vores reaktion, så danner det oftest altså kobber 2+. Og brom det står i hovedgruppen, nummer 17, ja, som også kaldes halogenerne. Og halogener har 7 elektroner i den yderste skal, og derfor mangler de kun en for at fylde den skal op, som de har yderst, som vi snakkede om før. Og ja, som sagt, så betyder det, at de gerne vil optage flere, altså skallen vil godt optage flere elektroner. Ja, og her i det periodiske system, så er der de her rækker, som viser, hvor mange skaller et atom har, og om det er en kemisk reaktion